Nu skal du høre historien om den purpurrøde papegøje. Du kan selv følge med i din bog. Når du hører denne lyd, skal du bladre om på næste side. Nu begynder historien. Her er det. Så er vi her. Velkommen til Euro Disney. Onkel Joachim gjorde tegn til privatchaufføren om at standse ved den flotte indgang. Han steg ud og holdt døren for Anders An, Anders Signe og Rip Rapperud. Allerførst vil jeg vise jer sørøverne i Karibien. Onkel Joachim begyndte at gå, og de andre fulgte efter. Undtagen Anders Signe, som stod og beundrede en ring, hun havde på fingeren. Anders Signe, skynd dig nu. I skal altså se den smukke ring, jeg har fået af Anders i dag. De stillede sig alle sammen rundt om Anders Signe og beundrede den skinnende ring. Joachim var meget imponeret. Du godeste! En ægte perle! Har du vundet i lotteriet, Anders? Læg ringen i din pung, så du ikke mister den, Anders Signe. Men Anders Signe var så stolt af sin nye ring, at hun beholdt den på fingeren. Da de var nået hen til sørøverne i Karibien, sagde Joachim: Gå nu ind og se jer omkring. Jeg bliver her på caféen og hviler mig lidt. Onkel Joachim satte sig ved et bord, og de andre skyndte sig ind. Rip kom først. Åh, det her bliver spændende. Ja, og bagefter... Mere noget hun ikke at sige, før en purpurrød papegøje kom flyvende. Den havde fået øje på Anders Signes ring, og vups, så dykkede den og snuppede perlen fra hende. Åh, det er forfærdeligt! Alle jagtede den frække papegøje, og pludselig stod de uden for Euro Disney. Oh boy! Hvor er vi? Anders så sig forbavset omkring. De stod på stranden ved et hav. Åh, oh, hvor er det havet? Rap rystede på hovedet. Det er umuligt. Så vidt jeg ved, findes der ikke noget hav her, og det suger. Der er papegøjen. Den tyvagtige fugl dukkede op igen med Anders Signes perle i næbet. Den fløj tæt forbi Anders og satte så kurs ud over havet. Samtidig fik Rup øje på en gammel forladt sejlbåd. Kom så! Sømænd! Så står vi til søs! De gik hurtigt ombord på den gamle skude og optog jagten på den purpurrøde fugl. Med blæstens hjælp fik de snart indhentet den. Papegøjen satte sig godt til rette på toppen af masten. Der sad den og vrikkede med hovedet, så alle rigtig kunne se, at den stadig havde Anders Signes perle i næbet. Anders blev rasende og begyndte at kravle op i masten. Nu skulle han nok vise den røde pipfugl, hvem der var kaptajn på skuden. Og så her, de stupe fugl. Men båden var gammel, og den store mast var rådden. Den var ikke stærk nok til at bære både sejl, en tyvagtig papegøje og en rasende Anders An. Med et brag knækkede masten. Samtidig kom der en stor bølge, og den skrøbelige gamle sejlbåd kæntrede. Skreg den skræmte papegøje og tabte den fine perle i havet. Alle inderne havnede i vandet, og først nu opdagede de, at de ikke længere kunne se land. Vi tager jollen! Det lykkedes Anders at få fat i den lille jolle. De klatrede alle sammen ombord og begyndte at ro efter papegøjen så hurtigt de kunne. Pludselig pegede Rip fremad og råbte: Land, I ser!
Helt udmattet nåede de endelig i land i en lille karibisk havneby. De mødte nogle sømænd, og Rup spurgte dem. Undskyld, ved I, hvordan man kommer til sørøvernes hovedkvarter i Euro Disney? Det var der ingen af sømændene, der vidste. Men så fik en lille rødhåret gast en idé. Jeg tror, jeg kender en, som kan hjælpe jer. Det er en kaptajn, som har sejlet overalt i Karibien. Han hedder kaptajn Tobias. Hvem er det? Og hvor finder vi ham? Spurgte Anders Sine. Han er en meget berømt søfarer og alle sørøveres skræk. Når han er i havn, plejer han at besøge værtshuset Den Blå Delfin. Prøv der. De skyndte sig derhen og mødte verden i døren. Nej, kaptajn Tobias er ude på havet. Han leder efter sin papegøje, som forsvandt under den sidste storm. Hvordan ser den papegøje ud? Spurgte Rap. Åh, den er purpurrød. Og så har den en mærkelig vane. Den samler på perler. Ja, den elsker faktisk perler. Vrissede Anders. Men Rip lyste op. Vi må hurtigt få fat i en rigtig stor og fin perle, som kaptajn Tobias papegøje ikke kan modstå. Rap og Rup var enige. Ja, og så laver vi en fælde og fanger det bedst. Så begyndte de at lede efter perler. De gennemsøgte hele stranden og kiggede i hver eneste musling, de fandt. Rosa? Anders Signe havde trådt på en kæmpe musling, som lå halvt nedgravet i sandet. Hun løftede den op for at se, om der lå en perle i den. Men den store musling smækkede stædigt sin hårde skal sammen. Din stædige gamle skallesmækker, snærrede Anders Signe og smed muslingen væk. Den ramte Anders lige i hovedet. Au, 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 skreg Anders. Sagde han så, da han fik øje på den store musling, som havde åbnet sig og lå foran ham i sandet. Inde i skallen lå en stor, skinnende perle. Rip tog den. Sikke en smuk perle, som skabt til at fange papegøjer med. Anders Signe tog perlen og satte den i sin ring. Den passer næsten. Ungerne læste i grønspættebogen, hvordan man sætter en fælde for tyvagtige fugle. Rup tog kommandoen. Vi skal lave et bord af bambusrør. Her er tegningen. De samlede nogle bambusrør, og snart var buret færdigt. Og så hængte de ringen med den smukke perle i en snor inde i buret. Når papegøjen ser perlen, flyver den ind i buret, trækker i snoren og bang! Så falder pinden ned, og lågen klapper i. Rap havde ret. Det varede ikke mange minutter, før papegøjen dukkede op og var fanget i ungernes snedige fælde. Anders Signe tog ringen og rakte tunge af papegøjen i buret. Indtil vi finder kaptajn Tobias. De lånte en lille sejlbåd og tog ud på havet igen. Det varede ikke længe, før et stort skib dukkede op foran dem. Anders vinkede frem og tilbage med sin hue. En sømand med klap for øjet råbte til enderne, at de var velkomne ombord. Rup tog buret med papegøjen og gik først ombord, og de andre fulgte efter. Hvor bliver kaptajn Tobias glad, når han får sin fugl tilbage? Men de skulle aldrig være gået ombord. Det var nemlig ikke kaptajn Tobias skib. Foran dem stod den afskyelige sørøverkaptajn Spleen og grinede hånligt. Ser man det? Landkrabber til søs! Sæt enderne i arrest! Skreg han. Se, en lille perle på en perle!
Splin havde fået øje på Andersines ring. Han tog perlen og satte den fast i spændet på sin sorte sørøverhat. I det samme dukkede et andet skib op. Det var kaptajn Tobias. Kaptajn Splins sørøver var ikke særlig modige, og da de så kaptajn Tobias, blev de helt blege af skræk. Nej, det er kaptajn Tobias! Men Splin skreg. Nu skal vi slås, Tobias. Og nu skal du en gang for alle få at føle, hvem der hersker over det karibiske hav. Kaptajn Tobias sprang ombord på Splins skib, bevæbnet med sin skinnende kår. Splins sørøver blev endnu mere bange og skyndte sig under dæk, hvor de gemte sig. Tobias tog et spring hen mod Splin. Nu er der kun dig og mig, Splin. Nu skal vi få at se, hvem der hersker over Karibiens blå vand. Så skete det. Den purpurrøde papegøje, som var sluppet ud af ungernes bur og sad oppe på en mast, fik pludselig øje på perlen i Splins hat. Den fløj lige ned og satte sig på hatten for at snuppe perlen. Hatten faldt ned i øjnene på den vilde sørøver, som snublede hen mod reglingen, og den hvide perle faldt i vandet. Se mig ud! Hjælp! Jeg kan ikke se! Kaptajn Tobias gav ordre til sin besætning om at tage sørøverne til fange. Så vendte han sig mod enderne. På hans skulder sad den purpurrøde papegøje. Takket være jer har jeg fået min lille skat tilbage. Hvordan skal jeg dog takke jer? Det er nemt nok, kaptajn Tobias. Du skal bare vise os, hvordan vi kommer tilbage til Euro Disney igen. Onkel Joachim undrer sig sikkert over, hvor vi bliver. Tobias satte sejl og holdt kursen lige mod Euro Disney. Alle var glade og tilfredse. Undtagen Andersine. Jeg vil have min perle tilbage. Hun satte sig på dækket og surmulede. Pludselig kom papegøjen flyvende i en cirkel over Andersine og landede på hendes skulder. Den farvestrålende fugl lagde sin kind mod Andersines, og i næbet holdt den tre smukke perler. Andersine rakte hånden frem, og papegøjen lagde perlerne i hendes hånd. Kaptajn Tobias grinede. Der forsvandt mine sjældne fine perler fra Perlemorsøerne. Det blev en kort sejlads, og snart var Anders, Andersine og ungerne tilbage i Euro Disney. Ved sørøvernes hovedkvarter sad onkel Joachim med et tomt saftevandskrus. Han var lidt gnaven, da han fik øje på sine venner. Sikke en tid, det tog. Man skulle tro, I havde været på en verdensomsejling. Andersine fnisede lidt. Ja, det skulle man sikkert tro. Hun blinkede til de andre. Så opdagede Joachim, at perlen i Andersines ring manglede. Han så bebrejdende på hende. Hvad sagde jeg? Men så åbnede Andersine hånden og viste onkel Joachim de tre skinnende perler fra Karibien. Rap kiggede finurligt på Joachim. Ser du, onkel Joachim? Det er perler fra Perlemorsøerne. Åh!